starten var det tiltænkt at bruge den som grupperum, men det blev ret hurtigt til Natekspressen, hvor der blev indrettet 2 soverum. Og i hver soverum, der er der så 4 køjesenge. Det er ligesom værelser på samme måde. Ja. Ikke helt så luksuriøst, men det er jo ligesom at komme ind i en togvogn. Så er der et stort fælles opholdsrum i midten. Så nogle gange så er der 2 familier, der kender hinanden, der så leger hver sin ende. I højsæsonen så har vi jo lavet det her, der er vores kursuslokale til legerum. Der er puder, så man kan bygge huler og hygge. Der er mulighed for at bygge legoklodser og duplotogebaner og huler i massevis. Og så leger børnene hele dagen, og så hjælper de med at rydde op om aftenen.